Radioavisen. I nat er endnu 12 irakere tvangsudvist til Irak, samtidig med at der stadig er tvivl om Birthe Rønn overholder hjemsendelsesaftalen. Mange irakeres seneste mulighed er derfor at leve under jorden, henholdsvis i Danmark og Irak. Vejrudsigten. De koldeste temperaturer nogensinde er registreret i Danmark. Fortsat er hård kuling under. Dagens program handler om at lytte til sin samvittighed og erkende sine fejltagelser.